Kunne du godt tænke dig en Mr. Spy Plan, bamse, rygsæk eller popsocket? Så har vi lige fået dem. Der er link i beskrivelsen. Spy dagen er kommet, eller det er faktisk samme dag som alle de andre optagelser, men jeg sidder i det samme tøj, jeg har facecam på, så det er kan ikke skjule så tydeligt. Men vi er bare så spændte på for det her, at se om det her bliver afsluttet, Spy, fordi vi er så tæt på hinanden nu. Det er vi. Du har ramt mig med et par skud, tror jeg, og jeg har ramt dig med et svær, så vi lige vil være op. Så det er nu, Spy. Jeg kommer tilbage efter dig nu, og jeg håber på, at jeg kan færdiggøre det her for good. Prøv at du kommer bare. Jeg er så klar. Jeg sætter lige tiden 100% til dag her, så jeg ved, at jeg kan flække dig det her. I dag. Okay. Jamen, jeg har et hus, som er... Det står fint. Der er en hel dør, så du kommer bare. Husk at banke på. Okay. Jamen, jeg husker lige at banke på. Spy, vi snakkes, når det er... Og det, eller skal vi snakke hele det her afsnit? Okay. Skal vi det? Bare sådan sidde og hyggesnakke lidt og spørge, hvordan livet går og sådan noget. Nå, men hvordan går livet så? Fordi... Det går godt. Hvad med dig? Det, er du bange? Det, der sker, ikke? Jeg synes bare, det er lidt sjovt, at jeg kan nøje dig ud hele det her afsnit. Men prøv, du er god til alle de der ting, altså sådan... Ah! Wow, nej, det kan du ikke sige det der, Jeg er bange nu. Hvad sker der? Der skete ikke noget. Jeg blev bare ikke noget. Det kan du ikke sige det der. Jeg står herover og prøver, jeg rærer min seng, og så kommer den der høje lyd. Hvordan kan du rære din seng, når jeg lige har brændt dit hus ned, mate? Jamen, min seng står stadig. Der er en seng og en dør, okay? Så... Er det ikke det der kendetegner et hus? Så jeg har faktisk stadig mit hus, okay? Tusind tak for at du spørger. Det er faktisk ikke. Så vil jeg gerne spørge dig om noget. Ja. Hvis der er en dørkarm uden en dør, er det så en dørkarm, eller er det bare en karm? Wow. Det er et dybt spørgsmål, det der. Ja, det er et dybt spørgsmål, Spy. Det må så bare være en karmless dør. En dørless karm. Yep. Nej. Nå. Det er løgn. Det er stadig en dør. Og apropos dør, what? Kan du sige dør på andre måder end dør? Du dør. Lige præcis, du dør. Det er det, der kommer til at ske, Spy. Okay. Jeg kan dufte dig. Jeg er klar, så du banker bare på. Jeg står her og venter fint besøg ved min dør. Du er ikke klar på en skid. Ved min du dør. Ja. Din du dør. Nej, du dør. Nej, du dør. Du da. Everybody sing a song. Åh, det er du, der dør. Wow. Du er så fanden. Helt seriøst. Bye. Jeg kan se dig. What? Ja. Det kan jeg. Jo. Kan du? Det kan jeg. Yep. Kan du se mig? Yep. Så jeg går du... Wow, det er der. Jeg ser dig. Jeg har bare ikke nogen bu. Ja, nej, du kan ikke ramme mig på den der måde. Prøv, jeg har dødt, okay? Og det er meget mere, det er meget mere værdifuldt end dig. Nej, du kan ikke brænde min, det kunne ikke brænde min dødt. Det er min dødt. Jeg kalder ham Niels. Og okay, du skal ikke slå på Niels. Jeg får dig nu, Spy. Nej. Hej til Boone, Spy. Prøv at høre. Nu jeg synes jeg lige, vi taler om det. Kan du lige spille kort, fordi jeg har også kaffe over. Ja. Spy. Ja. Nej, jeg synes, det er svært. Det ligner. Nej. Jeg har en fornemmelse af, at der går ild i det træ, du står i. Du kan ikke skoven af. Du kan ikke brænde... kan du overhovedet lide miljøet? Prøv at høre. Nu dør du, Spy. Okay, det her er ikke ret. Hvorfor har du også en bue? Jeg vil have en bue. Okay. Altså, lige nu er problemet lidt, at jeg ikke har flere pile. Nå, men jeg har pile. Kunne vi eventuelt indgå en byttehandel? Prøv, jeg har pil. What? Du kan ikke sige, at du ikke har pil, så er du pil. Jeg fandt en. Nå. Jeg har 19 pil her. Synes du det? Her, kan vi, kan du kaste buen til mig, så kaster jeg en pil? Nej, det skulle være en dårlig aftale. Jeg har to buer. To buer? Kan jeg så låne en? Du kan bare komme og hente den. Så kan du komme og hente den her pil. Okay, hvordan gør vi det her bedst? okay. Yes, se, jeg har det her. Jeg er døgnet her. Så henter jeg en bil! Okay, her. Nej, det kan ikke slå mig! Hey! Uff! Her! Uff! Ah! Okay, det er ikke ret. Jeg mente det ikke, okay? Bye. Ja? Det er totalt casual, du bare svarer ja. Okay, vent lidt. Har du noget at drikke lige nu? Noget at drikke? Ja, der er bare lige kort drikkepause, 2 sekunder. Nå, okay, ja, fair nok. Okay. Okay, jeg er tilbage. Okay, vi er klar igen.
Vi er klar igen. Jeg skal have noget drik, jo. Nå, selvfølgelig. Okay, jeg er på dig. Jeg er klar. Bare rolig. Bare rolig. Slap helt af. Du skal slappe helt af i højre. Højre. What? What? Det kan du sgu ikke gøre, der. Hej. Hej. Der er ild i skoven. Du skal ikke være så casual hele tiden. Nå, det er her, du har rendt over hele tiden. Oh. Hvis jeg har en boot her, jeg har en pil, ikke? Men jeg kan kaste... Kom! Ned! No. Au, det gør ondt! Men giv mig de pil! Nej. Så er det nu, Spy. Jeg lige røven af dig. Det her, det er afsnittet, hvor vi afslutter. Jeg kan mærke det. Prøv her. Det her, det er minuttet, hvor jeg afslutter. Ned med dig. Jeg kan ikke gå mere. Hvorfor kan jeg ikke gå? Det er ikke minuttet. Nej. Det lækker. Yes! Yes! Kan jeg smage det? Hvad liv havde du? Jeg havde 1, 2, 3, 4, 5 hjerter. Nej. Jeg havde også et golden apple. Det var lige præcis det, jeg havde. Bye. Ja. Det der, det er det korteste afsnit, jeg nogensinde har set. Det har du helt ret i. Men du glemmer lidt, at jeg mangler at bygge et gravsted til dig, så jeg kan komme og spytte på dig hver anden dag som et ritual, okay? Hvordan gør det jeg bedst? Jeg skal lige bygge et gravsted, bare roligt, 2 sekunder. Ja, så må du vist gøre det hurtigt. Hurtigt? Prøv. Wow, det der, det er simpelthen ikke i orden. Hvordan kan vi have lidt så meget op til sindssyge kampe, og så kommer du bare sådan der? Prøv at det, der skal. Det var, vinden kom fra nord, og det er min lykkevind. Eller? Og det var sådan, det skete. Altså... What? Nej! What? Nej! Du kan ikke gøre det der! Det tordner vi slet ikke af. Hvordan? Prøv at høre. Jeg så vejr udsigten i morges, ikke? Og der var ikke nogen, der lod torden. Det kan jeg lige så godt sige. Kan lige så godt sige med det samme. Der var ikke torden. Nu ved jeg ikke, hvor i landet du er, men der er storm udenfor i Danmark lige nu. Er der? Ja. Nå ja. Det er der faktisk. Okay, det har du ret i. Men jeg har den her blomst. Vi burde alle kunne enes med den her blomst. Jeg har en blomst her. Hej. Jeg har en blomst her. Hey, havde du en blomst? Jeg havde en blomst. Nej, men så er jeg sgu da ked af, at jeg sprang den. Den er her. Spy, vi bliver nødt til at snakke om, at vi skal lave en ny sæson af det her. Ja. For det har været sindssygt. Det har været helt sindssygt, det her faktisk. Det har været sindssygt. Og sådan helt ærligt, ikke? Ja. Nu er jeg lige god sportsmand og siger tusind tak for kampen. Du har vundet venskabens brød. Altså, det er muligt, vil hænge op, det her brød. Men whatever. Ja. Så vil jeg også sige noget andet. Okay. Du har nogle flotte baller. Høballer. Du skal ikke vente om, når jeg siger det. Nej, jeg synes, det har været en fornøjelse, Spy. Jeg synes også, du fortjener at vinde. Altså, jeg, helt ærligt, så har jeg ikke regnet med dig. Jeg havde faktisk regnet lidt med at vinde, kan jeg godt mærke. jeg har allerede skrevet en takketale. Okay, jamen, så må du fyre. Tak til min mor for at have troet på mig gennem de her hårde tider. Jeg har ikke været så meget hjemme, for jeg har skulle finde diamonds. Og det har jeg nu gjort, men jeg kommer stærkt tilbage med venskabens brød. Det var det. Tak okay. Fordi I hørte efter. Jeg har også lavet en tabertale. Nå, ja. Du har ej, men jeg havde ikke forventet at tabe. Nå, okay. Nå. Det kunne ellers godt lige nej, altså. What? Ej, hallo, der skete noget voldnøjere i sidste afsnit. Det glemmer jeg at sige til dig. Hvad skete der? Jeg mødte pillagers. Jeg mødte skeletter på heste. What? De var på sådan et varsel. Det var et varsel. Det var forfærdeligt. Det kan jeg godt stå. Jeg mødte ikke nogen. Det var lige da jeg stod herovre bagved. Jeg stod herovre. Stod bare og kiggede. Så kom de. det er faktisk mine undercover agenter, som du mødte der. De var over og rapportere tilbage til mig. Men vi kan bare slutte af med et brag, jo. Altså, jeg er kun én, for du gav mig én, men Wee, surprise! I'm back. Men Spy, altså, var det bare det? Altså, hvem synes du, vi skal have med i næste? Skal vi udfordre dem til at komme med i næste sæson? Ja, mand. Vi kan også noget hold noget. Vi burde lave et hold. Så er det 2 mod 2. Altså, jeg synes nu, hvor vi to har spillet mod hinanden, så burde det være os 2 mod 2. Ja, helt klart. Så du ved, vi slår os sammen nu. Vi er et hold. Vi har venskabets brød. Du har den anden del af brødet. Ja. Se. Wow.
Jeg har faktisk 50 af dem. Brødbrødre. Vi er brødre. Sådan. Ja. Så hvem skal brødrene imod? Nå ja. Hvem skal brødrene imod? Vi skal da mod Judex. Right? Okay. Så vi skal mod Jude. Skal vi så sige, at Jude han får til opgave at samle sin partner? Nå ja. Ja. Jude finder sin partner, men vi udfordrer Judex. Ja. Skal jeg ringe til ham med det samme? Hvad? Jeg ringer til ham med det samme. Og ring lige til ham. Jeg ringer lige til ham. Vi bliver nødt til at sige, at vi udfordrer ham til dødens duel. Ja, men brødrene udfordrer. Kan du høre det her? Hey. Oh, ja, det kan. Hej. Hallo. Jude. Yeah. Jeg sidder her sammen med Spy. Hallo. Yeah. Og vi er lige blevet færdige med boksen. Ja. Yeah. Og vi har nu slået os sammen til et hold, og vil gerne udfordre dig til boksen. Vi hedder brødrene. Ja, brødrene. Oh. Vi hedder brødrene. Team brødrene. Ja. Men så det er 2-1, eller hvad? 2-2, fordi du skal nemlig ud og finde en partner. Yep. Oh. Og du bliver optaget lige nu, Jude. Så hvis du siger nej, så er du en tøsdreng. Okay, jeg er ikke en tøsdreng. Er du ikke en tøsdreng? Nej, det er jeg ikke. Skal du være med i boksen? Ja, jeg vil gerne være med i boksen. Okay. Wow. Jeg glæder mig til at finde ud af, hvem du har som partner, så. Ja. Har du nogen sidste ord? I forhør. Wow. Og hilse dig og sige, at han er færdig. Ja, i team Ostehøvl, mand. Ja. Ja, vi er brødrene. Ja. Ja, det har man lavet på. Det har med brød at gøre. Så ja, det har noget med brød at gøre. Vi står med brød i hånden lige nu. Yep. Brødrene. Og det skulle jo smart. Han kan lide det. Jeg glæder mig til at finde ud af, hvem du har som partner og alt det der. Det bliver crazy, bro. Vi snakkes ved. Det gør vi. Ja. Hey. Okay. Nå, men så ved vi, at der kommer en sæson 2. Det skal I glæde jer vold meget til. Jeg glæder mig også til det bliver sindssygt. Høvle, eller brød. Så I må ikke være ked af, at det slutter i det her afsnit, fordi sæson 2 kommer, og der er det 2-2. Det bliver spændende. Det bliver sindssygt spændende. Så jeg vil sige tak, fordi I alle sammen så med i den her sæson. Det har været voldfedt, og tak til Spy, fordi du gad at være med. Ja, mand. Det var virkelig fedt. Det var voldfedt, mand. Nå, skriv en kommentar, hvem I tror, der vinder, brødrene eller Team Ostehøvl. Det finder ud af næste gang. Vi ses. Hej! Hej!